Wayne, jeg fucked up ligesom Tarantino, endnu værre, det kan Jamen, det er da godt, man har sådan en god tv. Så lige pludselig så står jeg der og tænker, hvad fanden er det for noget lort, der larmer 11 steder? Så er det Burhan G, der står med sådan en eller anden hofteovl. Og det lyder jo fandme forfærdeligt. Der er jo tyskere, der vil gå gennem ild og vand for sådan nogle 1455'er XL'er her. Puha, det er en ikonisk traktor i Tyskland. Også herhjemme nogle steder. Der er vist noget med den ene, den slaver den anden næsten. Og så tror jeg, så vil jeg huske, så er der også noget med, at de har en oliekobling, hvis de kommer ned i omdrejninger. Så står de også bare og glider i stedet for. Men den forrest, den holder nu godt det. Og den bagerste, det er sådan lidt på frihjul, tror jeg nærmest. Men se nu bare her, hvor det ikke bliver lykkedes for den. Den var rigtig god. Det ser godt ud. Kan du sige John? Kan du sige G? Kan du sige Via? Hvad kommer her? John Gevir. Han arbejder nu med at holde den inden for snoren her. Her i Polaffen med Jørgensen og Hansen. Er hun og så kører I en Ford. Sådan der. Flemming, han danser rundt om på snoren her, der bliver godt nok holdt på med de